Søren Kierkegaard er en fantastisk mand, og en fantastisk filosof, en fantastisk forfatter, en fantastisk tænker, som nok er verdens klogeste mand, når det handler om, hvad skal vi sige, menneskelivet som sådan, og ikke bare, hvad skal vi sige, den enkelte liv og bryderi med liv og død, men også samspillet mellem mennesker. Han er ufattelig klog. Det er en åndelig afklædelse. Det gælder om, er at være poetisk nok til ikke at forstyrre handlingen. Og dog må bedraget altid ligge på lur. En måde, hvorpå Kierkegaard helt oplagt relevant, det er sådan en til at komme ud om, det er derved, at han som den første klart beskriver et værdisæt, et bestemt værdisæt, jeg vil kalde det det moderne værdisæt. At våbe er at tabe fodfæste en kort stund. Ikke at våbe er at miste sig selv. Tænkeren, filosofen og forfatteren Søren Kierkegaard ville den 5. maj være fyldt 200 år. Og fordi Kierkegaard regnes som den måske største danske filosof, måske ligefrem fader til eksistentialismen, så er hans 200 års fødselsdag blevet fejret og markeret landet over. Blandt andet i Odense, hvor kunstbygningen Filosofen i en hel uge dannede ramme om en mangfoldighed af tilgangen til Kierkegaard under et gennemgående tema videnskab. Nora's great rainbow, she spends her time peeking into Desolation Row. Altså, han har jo skrevet en hel bog om kærlighed, og hvad kærlighed egentlig er for noget, og han reflekterer over alle menneskelige fænomener, sorg og glæde og alle de fortvivlelse og angst, alle de her ting og sager, som vi går og opfylder, har han reflekteret over og har sat nogle ord på, som sætter tingene i perspektiv og giver dem dybde og nuancer. My melancholy is the most faithful sweetheart I have had. Som er melankolien er ens mest nære kærlighed, man nogensinde har haft. Eller ikke nogensinde, man har haft. Ja. Og jeg synes, der er meget melankoli og spore i Kierkegaards filosofi også. At det har været en mand med en masse smerte og en masse tanker, som har været hårde og store. Det har ikke været sådan en dans på roser, fordi sådan dykke ind i tankerne er jo tit nogle afkrog, der godt kan være lidt mørke. Og livet har jo måske flere skyggesider, end det har solskins. When I was three, I filled up my shoe and brought it to you. And you took me in, you loved me then. You didn't waste time. And I never took much. I never asked for your crutch. Now don't ask for mine. Ansvarlighed er også en grundværdi, eller en dyd, ret forstået. Ikke så meget den gamle ansvarlighed,
hvor det netop er et spørgsmål om sådan at gøre tingene efter bogen, og ja, gøre det fornuftigt og rimeligt, sådan som andre har fortalt, at man skal gøre det og så videre. Det er sådan den der lidt kedelige, førmoderne ansvarlighed. Den moderne ansvarlighed, den består også i, at man selv tager ansvar for hvad som helst, underligt, ufornuftigt, men lidenskabeligt, man går og gør ude i verden. Ikke? Altså man kan sådan set godt, som vi er stedet på uddannelse, fucke tingene op på alle mulige måder. Kierkegaard lever i en tid, hvor samfundet er under forandring, og det er han meget bevidst om selv, og reflekterer rigtig meget over. Han siger jo, at tidligere var individet indfældet i samfundet og indfældet i en slægt. Og først på hans tid træder individet sådan set ud af den der indfældighed i slægten for eksempel, eller i samfundet, bliver et individ, som vi forstår det i dag. Ifølge Kierkegaard er det sådan set klart, at man skal blive sig selv og ikke, hvad skal man sige, blive god til at foregive at være sig selv, men det er fanden svært at, hvad skal man sige, alene at blive sig selv og gå efter at løse den opgave, uden at man undervejs kommer til formentlig at gøre nogle lidt forkølede forsøg, sådan at man netop fremstår som, jeg ved ikke, hvordan det er, sådan wannabe autentisk. Fejringen af Søren Kierkegaards 200-års fødselsdag blev som nævnt markeret med en mangfoldig kredsen om lidenskab, udtrykt blandt andet ved kunstperformance på Odense Å. En syntese af forholdet mellem to. Moderne dans. Således betragtet er mennesket endnu enkelt selv. Oplæsning af Kierkegaards roman Forførerens dagbog. Jeg øsler efter en frygtelig målstok. Flere timers venten for at se hende. Bort øsler jeg som en bagatell. Og så noget så eksotisk som en lidenskabelig samler af vinylplader og originale pladecovers. Den overordnede tema her for projektet her, udstillingen og hvad der foregår her, er lidenskab. Og det er derfor, jeg blev spurgt om at komme og deltage og lave noget med det. På grund af min nærmest ustyrlige lidenskab, jeg har, eller har været styret af, kan man sige, eller i hvert fald har prøvet mit liv til at tage den retning, som det har, der har samlet vinyl og interesseret sig for musik, hvad alt hvad det indebærer, jo været en meget, meget stor del af det. Og det er vidnesbyrd om den passion, som er ligesom vinkel og præmissen for udstillingen, for at vise, hvad er det, det gør at have en passion. New clothes. Lately, I've seen her ribbons and her bows. Have fallen from her curtains. She takes just like a woman. Yes, she does, and she makes love like a woman. Yes, she does, and she aches just like a woman.
she breaks just like a little girl. Nu er der sket mange forskelligartede ting her i den her uge her, som i hvert fald for mig ikke lige alle sammen har noget med kirkegård at gøre. Altså, synes du, at det har ligesom ydet kirkegård retfærdighed? Ja, absolut. Kirkegård har jo efterladt sig et kæmpe stort forfatterskab. Og noget af det, der er rigtig interessant ved at læse Kirkegård, er, at han beskæftiger sig med alle mulige ting. Og han var selv meget optaget af kulturlivet på sin tid. Peter Tudvad fortalte, at han i en periode i København gik fire gange om ugen i Det Kongelige Teater, og når han var i Berlin, så gik han i noget, der hed Possen, som var sådan et stand-up comedy theater. Så han læste ikke bare bøger af tunge tyske filosofer, men han forholdt sig til sin samtid og til alle fænomener i sin samtid, og til alle kunstformer. Til dans var han meget fascineret af også, og selvfølgelig til opera, Don Juan, var han også meget optaget af. Han var optaget af alle mulige ting, alle de måder, hvorpå mennesket, så at sige, forsøger at udtrykke sig selv, var han optaget af. Så jeg synes, den måde, det her har foregået på her på Filosofen, hvor det har været både maleri og dans og sang og foredrag og alle mulige ting, altså det er lige i Kierkegaards ånd. Soul to save, it must be me.